Slåskamp for sjov og med et smil på læben. Det fylder i fritiden hos flere og flere unge mænd i Aarhus. De dyrker mixed martial arts i kampsportsklubben The Colosseum. I mixed martial arts er næsten alt tilladt. Kampsporten er et mix af jiu-jitsu, thai-boksning og brydning. 23-årige Jakob Lassen blev fanget af sporten for omkring et år siden. Det er jo en farlig verden, man lever i efterhånden, så det er rart nok at have noget at stå imod med, hvis det var, man en dag bliver overfaldet eller et eller andet. Men det er ikke den primære motivation. Det er lige så meget, fordi jeg synes, det er sjovt og en god udfordring. Det har altid sådan interesseret mig med kampsport af forskellige slags. Så mange andre unge styrketræner Jakob, men denne sport giver ham noget ekstra. Her der bliver man virkelig presset. Så både, det er ikke kun et fysisk spil, det er også et psykisk spil. Med sådan, at man er en mod en. I mixed martial arts starter kampen stående, og man slår og sparker sin modstander. I dag øver de teknikker på gulv, og slag og spark er derfor ikke tilladt til denne træning. Jakob nyder sin sport, men han kan også sagtens nævne ulemper. Det der med at blive slået i hovedet, det synes jeg ikke er slemt, men når man får hår i munden, det man ikke ved, hvor kommer fra, det er det værste. Det er simpelthen, det kan jeg næsten give op af. Det er sgu ikke altid lige behageligt. Med nogle af de fyre, jeg har rullet med i dag, der er det fint nok, men nogle gange, når man får nogle af dem, der måske ikke lige lugter af parfume eller lige er lige barberet, så er det ikke så nice. Jakob er klar over, at det ikke er alle, der forstår sporten. Min mor synes, det var lidt vildt til at starte med, men så fik jeg hende til at sponsorere en skridtbeskytter. Dem, jeg læser sammen med på universitetet, de tror jo bare, at det er en omgang med slåskamp, vi går over til, hvor det måske er mere en, sådan en skakkamp, opfatter vi det som med kroppen nogle gange. Ikke? Det er nogle gange en teknisk kamp. Gensidig respekt er nøgleord i klubben. Selv efter lang tids hård kamp er der stadig ingen sure miner. Der er en god stemning hernede, det foregår i god ånd og sådan noget. Der kommer en gang imellem et par bad boys, eller det synes de selv, der gerne vil lære at slås, men de kommer 2-3 gange, og så stopper de igen, fordi de kan ikke klare os. De kan ikke klare, at de ikke kan opretholde den attitude ind til træning, fordi de møder nogen, der er mindre dem selv, men bedre end dem selv. Man gør ikke det her for at pumpe sit ego op. Jeg banker både folk, der er større end mig, men jeg får også tæsk af nogen, der er mindre end mig selv, så det er sådan, man skal komme her for at lære noget, ikke for at den sejeste er noget. Efter en træning, der er jeg udmattet. Jeg er en træt fyr. Nu har jeg jo selv været den her lugt derinde, der lugter ikke sådan og blomster, vel, og luftfugtigheden den er måske tæt på 100. Så nogle gange er man træt, og nogle gange har man en halv hjernerystelse, men for det meste så er man bare godt tilfreds.